Det her, det er Counter-Strike video. Og vi er klanen 4200-. Way. Det er rigtig sygt, det er science fiction effekter. Men vi er klanen 4200-. Og jeg er 4200-Tobi. Og det er 4200-Toman. Nu må du lige se min mail også. Det sker der, mand, det er Counter-Strike-klanen, den for sygeste, mand. I 4200-, jeg er 4200-Thomas, mand. Jeg lover dig bare, den er for sindssyg, mand. Vi er tværvide, mand. Jeg er kamp, eller hvad sker der? Så står der JVN Straight. Fuck, hvor er det sygt, det der. Nu er vi på vej ind i CS, mand. Gør? Hvad skal jeg tage for en? Jeg tager sgu da... Vi skal have det der Counter-Terrorist Force. Det er for sygt. Og vi skal lige sige, nej, ging. Vi skal have SAS, det er ligesom i SAS. Ja, ligesom SAS-ligaen. Det er for sygt, det der. Du skal købe den der 4-1'er. Var du en 3-1'er, mand? Nej, en 1-3'er. Nej, du er en 3'er. Ja, du er en 1-3'er, mand. Jeg kan se en skid med briller på, men hvad sker der her? Eller du er ikke ordentligt Counter-Strike uden briller, mand. Ja, jeg ved det sgu da, men jeg kan ikke se en skid. Det er lige meget. Vi er klang 4200-. Jeg er sgu da ligeglad, jeg løber ud i det, mand. Hvor er I henne? Hallo, de kan sgu da ikke bare blive af! Vi bliver ikke sgu ikke se, hvad det er! Bare lige lort, mand! 4-1'er, mand. Den er for Maverick! Maverick! Og jeg har også en håndgranat, mand. Welcome to net. De kan sgu ikke smakke mig, mand! Skal ikke se noget! Og jeg løber bare, jeg er ligeglad. Skal jeg solbriller på? Ja, solbriller på, mand. Solbriller for helvede. Jeg kan ikke følge solbriller, hvad sker der? Se, mand. Du skal se. Nej, gå ikke vej! Nej! Hvad sker der? Føj, mand! Nej! Hallo, musen er ved at gå ud. Nej! Hallo, musen ud. Jeg trykker på enter. Jeg er ligeglad. Skriv med enter, mand. Ja. Vi lukker. Nej! Hvad er det? Hvad sker der? Er det fire? Han går der! Sniper! Der var en skyder, mand! Jeg kører i hvad? Ej, har jeg penge? Jeg har penge! Du skal jo en 1-3'er, mand! Ja, lortevåben, hvad er penge der? Hallo, det er mig, der er tag-leder nu. Når du spiller, så jeg køber en tag-leder. Jeg er tag-leder, når du spiller. Okay? Du skal løbe til ind i det der A der. Er du inde i A? Gør på den! Ja. Pas på, du skal liste. Ej, det er lige meget, det er kun bøsser, der lister. Ja, jeg er sgu ligeglad, mand. Bare jeg skyder, mand. Hvor er I henne, mand? Hvordan er de, mand? Flot bøsserøv, mand. Det er skyder ham! Skyder ham, det er lige meget! Kom nu! Hvem var det? Hallo, er det dig? Hvem er vi? Og jeg skyder ham! Nej! Er det lyder? Sniper, er det lyder? Fuck dig, man! Lyder! Vi gider ikke gå på de andre, vi stopper filmen. Nu er du bare sur på 100 Thomas, mand. Du er for syg. Hvad kan du købe? Det er sgu da ikke. Jeg kan ikke købe, når du jeg køber en skav. Ej, jeg kan ikke smage sige. Men det er en wannabe sniper-reaktion, ja, den er faktisk meget nice, ikke? Er du? Nej. Kast nogle håndgranater. Jeg kaster håndgranat! Eller du skruer fejl derude. Du bliver nødt til. Jamen, jeg har ikke flere håndgranater. Du skal råbe det. Hver gang du kaster en. Fejl ud! Ja, mand. Vi er bare den sygeste counterkling. Lav headshot. Prøv at lave headshot. Lav headshot på ham der. Ej, jeg rammer ikke det, jeg lyder. Og ja, du var egentlig var sammen med Delfin og... Ja, panserfluen, mand. Han er kraftet meget syg, han er. Skal vi spørge, hvem med vores klan, ja, du ved? Det er mig, der taggede, og vi skruer høj. Hey, vil du være... Man kan ikke lave Hvad er vores klan? Panserfluen. I'm gonna knock him. Det står der. Det kan være, at få en lidt mindre, mand. Han er headshot hele tiden. Vi må have ham med vores klan. Ja. Han er for syg. Syge panserflue. Fuck up. Jeg har den her skade. Du skal ikke bombe den. Det er mig, der taggleder. Ja, jeg ligger på bed. Jeg ligger der. Se, nu kan de bare prøve på at komme, og så smadrer jeg dem. Se lige, hvad skoene er, mand. Ja. Du er nødt til, du er syg. Nej! Det er blandt i vores. Er det? Skriv om lige et headshot. Du er syg. Det er panserfluen. Det skyder. Ja! Er det så sygt, vi så med den her mand? Der er ikke sådan en headshot, mand. Luk du!
prøv lige at købe den der 4-1'er. Okay, 4-1. Og han defender. Og ja. Laver han? Jeg tror, den kan skyde rigtig hårdt. Ja, jeg skyder den nu. Og jeg passer køben lige skrevet sorry, er i klan. Og ja, mand. Ja. Kommer jeg ikke med, vi må finde nogle andre. Ja, vi finder en anden med. Husk, de skal være lige så gode som os. De skal mindst have lidt bedre scorene også. Ja, mindst lidt erfaring med det her, ikke? Og sygt nok spray, man. Nice spray. Skid om hovedet. Det hedder helt. Lyder! Vi fik på vi er fejl! Kom af! Knap! Han nakker mig! Han vil prøve at nakke mig, mand! Hallo, jeg ved godt, du ikke er så ny i klassen. Nu er han blevet en skyder. Hallo, seriøst, når du bruger knivning, så skal du det der højre klik. Det er for sygt, mand. Ja. Hvad gør man så?